Hej. Jeg skal lave en video, og jeg skal besvare nogle spørgsmål. Så det vil jeg gøre. Benjamin Jensen, vandpik. Ja. Det kan godt lide, du spørger mig om, når jeg så er en pige også. Sådan. Ja. Men hvis du nu kigger ned i dine bukser, eller jeg ved ikke, om du er en dreng. Men hvis du er, kan du prøve at kigge ned i dine bukser. Så skulle der gerne hænge sådan, jeg vil ikke sige lang, for det ved jeg heller ikke, om det er. Skulle der ligne noget, som ligner en pølse. Og det skulle gerne være en pik. Ellers så må du spørge din far, eller nogle venner, eller veninder, eller crush, eller flirt, eller kæreste. Jeg ved ikke. Ja. I hvert fald ikke mig. Og Nikolaj. Jeg kan ikke finde at sige dit efternavn. Dalbjerg. Ja. Hvem er Karsten? Ja. Jeg ved ikke lige, hvem Karsten er. Michelle Andersens pappa hedder Karsten. Ellers tror jeg ikke lige, jeg kender andre, der hedder Karsten. X. Niklas Holm. Hvad er anal? Ja. Anal. Det er røv. Som analsex, ikke også? Det er røvsex. Nemlig. Sebastian Mendensbo. Kan jeg heller ikke noget at sige det efter nu. Har du haft analflø? Nej. Det har jeg ikke lige haft. Nej. Jakob Åkest. Hvad synes du om mig? Altså, nu er det ikke lige fordi jeg sådan snakker med dig eller noget. Men altså, du går på min skole, du går 3 klasser under mig eller sådan noget. Jeg snakker ikke med dig, jeg ser dig engang med. Du er ret underlig. I en periode så kaldte du mig Dipsy. Hvis det ville være skidt for det. Og så er der Katarina Bonnie Christensen. Hende med den gode numse. Seriøst, hun har en god numse. Virkelig god. Hvad fik du at spise i morgen? Jeg fik sådan noget lysbrød, ikke? Som var ristet. Så var der smør på. Pålægtschokolade. Det var det, jeg fik til morgen. Og så spørger hun igen. Hvad er opskriften på din specielle mad? Det er simpelthen, du tager et hvidt stykke brød. Det skal være hvidt, for det skal nemlig være mindst sundt. Så lidt sundt som overhovedet muligt, ikke også? Så det er sådan en hvidt brød, ikke også? Og så putter du Nutella på. Der må godt være meget Nutella. Det er lige meget. Og helst meget Nutella, så smager bedst. Og så et godt lag kakaopulver. Det smager også rigtig godt. Og så noget pålægtschokolade. Det var guf. Det er rigtig god mad. Der er mange, der synes, den ikke smager godt. Fordi der er for meget chokolade. Jeg synes, det smager godt. Det kan godt være, den bliver lidt fed, men så må man overleve. Ja. Så spørger Nikolaj Dalbjerg igen. Hvad er gis? Og jeg ved ikke. Virkelig. Ingen anelse. Nej. Så spørger Natasha Kjær Petersen. Petersen. Ja. Er en zebra hvid med sorte striber, eller sort med hvide striber? Og tast, der kan jeg lige så godt sige, en zebra, den er lilla. Og det er der bare ikke særlig mange, der ved, ikke også, fordi den er jo dækket af sort og hvide striber. Så derfor er der ikke nogen, der kan se, den er lilla. Men hvis man lige tager et viskeled og visker lidt af, ikke også, så er den lilla. Jeg har prøvet. Så den er lilla. God information. Og så siger hun, hvis en løgner siger, han lyver, er det så sandt? Altså en løgner, han lyver jo. Så hvis han siger, han lyver, ikke også, så lyver han jo.
om at han lyver. Så vil sige, at han ikke lyver. Men han er jo en løgner, så lyver han jo. Ja, den er lidt svær. Så, nu klokken ikke også, den er næsten 1, ikke også? Du skulle ikke forvente, at jeg kan svare på nogle af deres spørgsmål, altså. Se, nu gik mit lys også ud, også. Det var fordi, jeg lige tabte ideen også. Så, nu tændte det igen. Nå. Og så har jeg fået 3 spørgsmål fra Sandra Christiansen. Betyder jeg noget for dig? Og hvad? Ja, det betyder noget. Spotlight. Nå, du ser rigtig meget. Jeg kan ikke forklare, hvad det betyder. Ikke? Det betyder meget. Fordi det gør du. Ikke også? Fandt. Nå, har du nogensinde tænkt over, at du virkelig bare havde lyst til at slå mig? Ja, selvfølgelig har jeg lyst til at slå dig hele tiden, altså. Nej, selvfølgelig. Jeg har sgu da ikke tænkt over, at jeg har lyst til at slå dig. Altså, hvis jeg har haft lyst til at slå dig, så slår jeg dig nok, fordi dem, der kender mig, de ved, at jeg er vildt voldelig. I hvert fald dem på min klasse, de ved, at jeg er voldelig. Så har jeg lidt svært ved at bedømme afstanden, så nogle gange, når jeg slår ud efter dem, så rammer jeg faktisk. Så. De har fået nogle ar efter nogle rivmærker. De har også lige fået et par lussinger og sådan lidt. Men det må man leve med, hvis man skal være sammen med mig. Jeg er lidt voldelig. Og så spørger hun igen, om jeg elsker hende. Og det gør jeg, selvfølgelig. Jeg elsker alle i hele verden. Næsten. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg hader ret mange. Fordi de var irriterende. Jeg siger irriterende ting, og nu fik jeg en besked på Skype, altså. Hvad fanden det for noget? Og hvis det er dig, Katarina, som sidder lige henne i mit lille hjørne, så bliver jeg super der, hvis du siger, at du skal lukke af. Nå. Jeg tror ikke, jeg har flere spørgsmål. Lige et øjeblik. Det kan godt være højt. Nå, det var ikke noget spørgsmål. Så lige meget. Okay. Min computer, den fucker sig lige nu, så jeg kan ikke stoppe videoen. Okay, jeg tror bare, jeg stopper, ikke også? This is still